I denne korte video vil jeg undersøge Stein Bagger-sagen, der rystede Danmark. Stein Bagger, en tidligere direktør for IT Factory, blev anklaget for en omfattende økonomisk svindel. Han førte en livsstil med luksusbiler, dyre ejendomme og overdådige køb, der senere viste sig at være finansieret ulovligt. Retssagen tog sted her. Den kastede lys over komplekse finansielle svindelmetoder og udstillede svagheder i virksomhedens regnskabspraksis. Mange mennesker mistede rigtig mange penge, da IT Factory gik konkurs. Men I ser her, Finn Nørbygaard mistede næsten 500 millioner danske kroner. I sidste ende blev Stein Bagger dømt for bedrageri og dokumentfalsk, og han blev idømt 7 års ubetinget fængselsstraf.